Vi er omkring 5 millioner, der taler det danske sprog, men kun få mestrer det så godt, at de ligefrem får en prestigefyldt pris for det. Her til aften blev modersmålsprisen for 35. år i træk uddelt til en person, der udmærker sig ved sin brug af sproget. Tidligere er prisen blandt andet gået til forfatteren Claus Rifbjerg og sprogforskeren Jørgen Lund, men i år går prisen til den hidtil yngste kandidat, en 38-årig sønderjysk rapper. Det er for dengang dansk rap fyldt 25 ind i Tivoli med alle mulige rap-navne på. Man skal se ordentligt ud, når man er til fotoshoot. Og det her, det er så den nye til dagens anledning. Og nyeste medlem i et af de fineste selskaber for sprogekvilibrister. Her er ordkronen, du må rende rundt med det næste år. Det er kæmpe fedt. En ny fanskare er nemlig kommet til. I år går modersmålsprisen til rapkunstneren Per Uldal, eller Per Vers. Et navn, han har beholdt, siden han kom på det som 12-årig, fordi det kunne misforstås. Jeg får jo ikke prisen for mit korrekte, formfuldendte dansk. Altså, jeg får det jo for at sige ting, som ingen har sagt før. Et talent, han slog igennem med som 24-årig, da han giver sine modstandere i MC Fight Night et par verbale tæsk. Så jo, Mick Jack 1-2, vi skulle aldrig begynde at bygge den bro. What? Det var fandme godt! Han vrider sproget og skaber nye meninger, som hyldesangen her til sort kaffe. Når jeg skal være på i 24 timer ligesom Jack Bauer, det er Black Power. Drager findes ikke. Og man skal være vaks, hvis man skal fange det hele. Men der er et mænd, at de til alle de mænd, han er. Der er en masse macho masker, han ikke kan bære. Sig det 5 gange i spejlet. Handyman, hvis dit VVS vinder over dig, er du en anti-mand. For ham er sprog ikke bare ord. Den glæde, jeg får ved den gode alliteration, den gode formulering, linjen, der rimer i 9 stavelser, følelsen af at sige noget, hvor der ikke er noget overflødigt, det er fantastisk. Næste stop i karrieren er de skrå brædder i Det Kongelige Teater. Men inden da skal han jo lige modtage en pris. Det havde jeg simpelthen ikke lige set komme. Og hvis man stadig undres, så står formanden gerne på mål. Han kan underholde, og han sætter musik til, og han kan få andre mennesker involveret i sine sprogleje og sine sprogkunster. Først halv tempo, sådan. Yes. En velklædt og veltalende rapper viser, hvad han kan på scenen, og som han selv siger, nogle gange får man ros, andre gange ris, og i dag vandt han altså en pris. Det kører jo. Det skal godt. Ja. Yeah. Per Vers er aktuel med sit nye album DNA, og så har han også lige udgivet et album til undervisning, hvor 10 danske rappere fortolker danske digte. Og så lad os komme over til sporten, Nathia, og håndbold.